Hos Isabella har vi nogle rigtig fine gulvtæpper til forteltet. Vi har blandt andet det, som jeg sidder ved her. Jamen, det er vores flintgulvtæppe. Flintgulvtæppet, det er den her lysegrå farve her. Så har vi et dawntæppe, som er mørkegrå, og så har vi et north, som er blåt. Det gode ved de her Isabella-tæpper, det er, jamen, den måde, som de nu bliver vævet sammen på og smeltet sammen på, jamen, det gør faktisk, at det kan ikke travle det gulvtæppe her. Så selvom du kun klipper en cirkel i sådan et tæppe her, jamen, så vil det ikke travle rundt om i den cirkel her. Så det gør jo så også, at hvis du nu får et lille hul i tæppet eller noget som helst, jamen, så kommer det ikke til at travle rundt om det. Så det er rigtig solide tæpper her fra Isabella, ikke? Og de er miljøvenlige, de er talatfri, så det vil sige, at også at det spild, der er i produktionen, jamen det samler man sammen, og så smelter man det om, og så bruger man det i næste produktion. Så det er rigtig miljøvenligt, det her tæppe her også. Og det er heller ikke brandbart, så der går heller ikke ild i det. Så det her, det er altså nogle rigtig, rigtig lækre gulvtæpper fra Isabella af, som sagt, vores Isabella Carpet, som får os i tre forskellige farver, i en lysegrå, og en mørkegrå og en blå farve. Så Isabella gulvtæpper.